Kort sagt, Meyer. Eva skal sove i din seng i nat. Jeg slår din stue. I min hvad for noget? Din stue, Meyer. Hun har selv sin drømmeseng med. Ja, jeg er en lille pipfugl, ikke? Nej. Nej, altså, de må ikke misforstå mig, frøken. Men det går altså ikke. Hvorfor gør det ikke det, Meyer? Nej, det ville mor altså ikke synes sådan. Altså, Meyer! Mor er død! Jeg kan ikke...